Nu forlader vi Skovgården og tager ned til Bolsbro til det, det egentlig drejer sig om i dag. Fjordens dag. Eller for en supermand. Hvad er der hele tiden i? Skal ikke være slem. Og hvad skal du ikke? Det er lidt fornemmelig. Så spørger man, om du får en hjemme, ikke?
Når vi har givet de fem indblæsninger, så går vi ned og kontrollerer endnu en gang, om han er begyndt at trække vejret, på grund af, at vi nu har hjulpet ham med det. Det gør vi stadigvæk i cirka 10 sekunder for at være helt sikre. Når vi så har gjort det, og vi så desværre har været så uheldige at få ud af, at han trækker stadigvæk ikke vejret, så går vi ned og finder ud af, om han har nogen puls. Og det gør vi her på halspulsåren, som ligger lige langs den store halsmuskel, så det skulle være ret nem at finde. Når vi er sikre på, at han heller ikke har nogen puls, så er det, vi har en bevidstløs uden vejrtrækning, uden puls, det vil sige faktisk talt egentlig død. Det vi så gør bagefter, det er, at vi tager tøjet af dem, og det må man godt også, selvom det er en dame, for det er ligesom nødvendigt. Og så går vi ned og udpeger trykstedet. Det gør os ved, at man tager ringfingeren og kører fra navlen af, op til man finder brystbenstappen, som ligger lige under hjertet faktisk. Og man er meget nem at finde på sig selv også, hvis man vil prøve. Det ligger lige i ribbenstappen. Det er sådan en spids, man er ikke i tvivl om det, når man har fundet den. Og tager man derefter sin lange finger og sin pegefinger og lægger ved siden af, og umiddelbart op over har man trykstedet. Når man har gjort det, så starter man med at give to hårde knytnæveslag. Og det er for, at hvis det kun er hjerteflimmer, som de fleste tilfælde er, når vi finder dem, så kan det være nok til at slå hjertet ind i sin normale rytme igen. Fjordens dag er tilbage næste år på Bolsbro.